Sejlklubs en af broerne, hvor vi har fået nyt redningsudstyr, som klubben har anskaffet. Jeg hedder Arne Lauritsen. Jeg er med i sikkerhedsudvalget i Aabenraa Sejlklubben, og jeg er sejlsikkerhedsinstruktør. Og jeg blev bedt om ganske kort at vise noget af vores nye udstyr her i Aabenraa Sejlklub. Vi har her en redningspost med en redningskrans og en stige og en lang stang med en bøjle på. Der ligger en i vandet her ved siden af, siger vi. Jeg tager kransen og kyler ud til vedkommende, som forhåbentlig er ved bevidsthed. Så har vi stigen, så vil jeg gøre klar. Så har vi en lang stang, som jeg kan få fat i redningskransen og trække vedkommende ind til broen og få ham eller hende op. Så kan vi lige her. Så har vi stigen. Og stigen er en letvægtsstige, kan betjene sig en mand, så I kan se. Og der er to funktioner på stigen her. Man kan gøre sådan her, og ude i vandet. Og vedkommende kommer hen til stigen, eller vi trækker ham ind med bøjlen der. Og så de der to kroge, de tager fat under armhulerne. Og så kan to mand, nu er jeg alene, men to mand kan trække personen op på broen ved hjælp af det. Der er også en anden mulighed, at man kan sætte stigen i vandet. Og så kan den hænge her på de to kroge, hvis personen selv kan trække sig op. Det er letvægtsmateriale, og det er nemt at arbejde med. Det er sådan, at Aabenraa Sejlklub, bestyrelsen, har besluttet, at fordi der desværre sker en del drukneulykker i Lystborghavnen, så har bestyrelsen besluttet at investere i en del redningsudstyr. Og den her, en del af det, den er på alle broer. Vi har også søgt Trygfonden om nogle redningsstiger, og de er placeret rundt omkring. Og det er sådan, at tændt selv lys, når det bliver mørkt, og de er også placeret rundt omkring. Og derudover har vi nogle bøjler med en redningskrans på. Det er sådan, når vi er helt færdige, at så er der maksimalt 50 meter mellem redningsudstyr på broerne i havnen i det hele taget. Og Trygfonden har været så venlig at donere flere af de stiger, og det er vi rigtig glade for, så mange tak til Trygfonden. Selve monteringen af den har vores havnemester Ole sammen med flere frivillige lavet, og tak til dem også. Og så har du mulighed for at se filmen om, hvordan man redder folk, den ligger inde på Aabenraa Sejlklubs hjemmeside.